Sådan. Hvor er det godt. Du er så tæt på at booke et undervisningsforløb i H.C. Andersens Hus. Og vi glæder os allerede til at byde jer velkommen. Men lige inden du booker, så er jeg nødt til at advare dig. For hvis du havde forestillet dig, at jeres besøg ville være med en rundviser, som tager klassen med rundt mellem montrer og plancher og fortæller om, hvornår H.C. Andersen blev født og hvornår han døde og hvor mange eventyr han skrev, så kan jeg lige så godt være ærlig over for dig nu. Sådan bliver det ikke. Hos os er det nemlig eleverne og deres refleksioner, der skal i fokus. Og så tænker du måske, okay, fint. Hvordan bliver besøget så? Og tak for det. Det er et virkelig godt spørgsmål. Og det er det, der er så spændende. For det kan jeg ikke fortælle dig. Det kommer an på jer og de ting, som vi vælger at dykke ned i sammen. En ting, jeg kan fortælle, det er, at uanset hvilket undervisningsforløb I vælger, så er der tænkt over den mindste detalje. Alt, hvad I møder hos os, lige fra de fysiske rammer til selve undervisningsforløbet, det er skabt med udgangspunkt i den helt særlige måde, som H.C. Andersen skabte kunst på. Vi fortæller ikke om H.C. Andersen og hans eventyr. Vi sørger for, at vi sammen kan dykke ned i hans univers og lære noget nyt om de ting, vi tror, vi kender. Om Andersen, om verden og måske endda om os selv. For i Andersens eventyr vil I opdage, at tingene aldrig er helt, som de ser ud til at være. Vi ses. Men museet er jo ikke engang færdigt endnu. Det skal du jo ikke sige, mens vi filmer. Vi står jo lige og filmer. Hvorfor står I også der og glor? Se nu at komme i gang. Se på alt det, der mangler. Kom nu i gang.